Hej alle sammen. I dag der bliver det et lovet review på Soeva Cosmetics, som er et tysk mærke. Og jeg har bestilt derfra og har prøvet tingene nu, og jeg har haft dem i rimelig lang tid. Og synes nu, at de skulle have et review på dem, fordi at nu synes jeg, at jeg har dannet mig sådan en god mening om, hvad jeg synes om det. Yes, lad os komme i gang. Det første, jeg viser jer, det er Soevas Nude Palette. Det er en kæmpe øjenskyggepalette. Jeg mener, der er, ved ikke, 16 øjenskygge eller sådan noget. Der er meget mere end 16. Der er 28 farver i. Og er alle sammen i den her nude-kategori. De er alle sammen meget rimelig godt pigmenteret. Der er både mat, nogle med glimmer, nogle der har en mere sådan sheen. Jeg synes, det er en rimelig god blanding af mat og noget med glimmer i. Farven er lækre, bløde. Nogle er lækre end andre. Men generelt der er jeg rimelig tilfreds. Jeg kan lige se her, hvor pigmenteret de er. Jeg er rimelig tilfreds, den er en af de lidt mørkere brune her. Og der er både mere gullige toner, rødlige toner og nogle mere grålige toner. Og det synes jeg er, det er en super god palette at starte ud med i hvert fald. Prisen, den ligger på 140 kroner, men altså 19 euro, som svarer cirka til 140 kroner. Og det synes jeg er en rigtig fair pris, når man tænker på, hvor mange farver man får. Så alt er rigtig tilfreds. Den næste øjenskyggepalette, jeg købte derfra, som er lige så stor, det er deres Metallic Stone Palette. Jeg faldt over den i Pixie Woo, hvis I kender dem. Nogen på YouTube her. Deres magasin, som hedder 20. Og der var den her palette vist, og det var ligesom måden, jeg fik øje på Soeva, da jeg kom ind og kiggede på deres hjemmeside. Farverne er vildt metalliske og har de her sådan juveltoner eller juvelfarver. Nogle af dem er bedre end andre at arbejde med, men man kan mærke det, når man kører fingeren rundt i. Nogle de er sådan lidt tørre i det og giver sådan lidt mere matte i det. Det her det er en af de lilla farver. Den øverste er de lilla farver. Men hvor altså nogle af dem, de er simpelthen så flotte, at det burde være helt ulovligt. Og jeg synes faktisk, deres blå fungerer rigtig godt. Jeg har lavet et rigtig himmelblåt smukke eje. Det er sindssygt flot. Men der er nogle virkelig gode farver her. Der er både grøn, guld, de mere bronzede toner, og så er der sort og sølv til at lave et almindeligt smoky eye, og så de blå toner hernede, noget af de lilla. Sådan overall rigtig tilfreds også, og den ligger selvfølgelig også til 140 kroner. Super nem og lækre at arbejde med. Så helt klart også noget, jeg vil anbefale, hvis man ikke vil bruge alt for mange penge, men man får rigtig mange øjenskygge og en god kvalitet, synes jeg, for pengene. Det næste, jeg har kigget på for Soeva, det var deres Sun Power Palette, som er med blush i, og også en enkel contour, og eller det kommer an på, hvad man vil, og nogle guld highlighter. Og der er 10 i sådan en her. Det her, det var deres Sun Power Palette, var det her, der var mere sådan koral og orange i farverne. Jeg kører lige over i lyset her, så I kan se lidt. De havde også en anden en, som var mere pink og lilla, men jeg tænkte, jeg kørte med det mere orange. Det er super godt til om sommeren. Nogle af farverne har jeg brugt rigtig meget. Den her over for eksempel, som er bare den her perfekte koral. De er sindssygt pigmenteret, så man skal være lidt forsigtig. Men det synes jeg er rart. Det er bedre, at de i hvert fald er mega pigmenteret, end de var sådan helt, ja, sheer, så man overhovedet ikke kan se dem, når man tager dem på, og man bare bliver ved og ved og ved med at bygge op, og der kommer ikke rigtig noget. Men rigtig cremet og lækre i konsistenserne, og også de her guld highlights bliver sindssygt flotte til
til om sommeren, og vil være især godt til en lidt mere solbrændt og en lidt mørkere hud. Super gode farver, også en god contourfarve. Den skal man dog ikke være alt for bleg til. Der skal altså være lidt kulør. Prisen på den ligger på 125, som jeg igen synes, det er en rigtig god pris for nogle rigtig gode blushes. Det næste, jeg investerede i for Sveva, det var deres Classic Eye Set, som er nogle pensler. Og jeg læste selvfølgelig reviews på dem, inden jeg selv bestilte. Og der var flere, der snakkede om, at det kunne være det perfekte dupe til MAC-pensler. Og så var jeg sådan lidt, hell yeah. Sættet her med 7 pensler, det går til 260 kroner. Og jeg synes, man får en rigtig sådan god kombi af pensler. Altså har dem selvfølgelig lige lidt enkeltvis. Der er her, og nu skal jeg ikke tage de beskidte, men det er selvfølgelig, fordi jeg bruger dem. Det er Soft Definer, som er sådan en fluffy glidehår, som bare er super god, når man skal have blendet farverne sådan pænt ud. Og til at ligge. Og der kører jeg jo gerne med brune farver til den her. Det var også det, jeg mest bruger. Så er der igen en endnu mere fluffy børste. Den er god til at ligge Transition Shade, som altså er den der meget lyse, lidt brun, som er lidt mærker end sig selv, som man ligger imellem de farver, man skal bruge, og op til øjenbrynet, for at det får sådan en pæn blend over. Det næste, det er en pencil brush, og den er rimelig spids, og derfor meget præcis at ligge med. Og det synes jeg er rigtig rart, at de har lavet en, der er meget præcis. Super god pensel også. Så har de lavet en fluffy version af den, som er lidt længere, men den er stadig ret præcis, fordi at børsterhåren er ikke helt blød. Så den er også super lækker at blende farve ud med, men ikke, altså hvis det ikke skal blendes sådan alt for meget ud, så er den her super god til det. Den næste, som jeg synes også er en sindssygt god børste, det er den her flade børste. Og det synes jeg virkelig er, det er en nødvendig børste, hvis man skal have ligesom pakke rigtig meget farve på, og man vil have en meget kraftig pigmentering, så er de her altså bare det bedste at bruge til det. Så sindssygt god børste også. Og så er der selvfølgelig en wingliner, som er en skråpensel. Man kan både bruge den til øjenbryn og til eyeliner, gel eyeliner, alt efter hvad man er til. Jeg bruger den jo gerne til gel eyeliner, men jeg kan godt lide, at den er meget sådan, altså de der hår skrider ikke sådan ud, de er meget, står meget lige, og så man ikke, jeg synes nogle gange, så kan de være for bløde, og så får man kørt eyeliner og alle mulige andre mærkelige steder hen, men det synes jeg ikke med den her. Og den næste, der er så lige en lille hætte på, det er en eyeliner også, men den er vinklet. Og jeg synes især, at den er rigtig god. Jeg synes godt, det kan være lidt svært med dem, der er helt lige her i penselstykket. Det her, det gør, at man ikke sådan selv skal bruge armen så meget, men at den er ligesom vinklet for en, så man kan holde armen mere ro, i stedet for at man står med den og kører den op og ned, for at få eyelineren præcis. Alt i alt har jeg været meget tilfreds med tingene, og især penslerne. Jeg vil også sige, at det er sindssygt gode dupes til MAC. Jeg har prøvet også selvfølgelig at rense dem et par gange, og det har de taget rigtig godt imod. Selvfølgelig husk at tørre dem nedad og vaske dem med hårene nedad, så man ikke får vandet i limen, så hårene ikke falder af. Jeg håber, I kan bruge det her review til noget, og I synes, det var måske spændende at kigge med, og jeg synes, det er en mærket er et rimelig god dupe til de lidt dyre mærker, hvis man ikke vil ud og bruge så mange penge. Porsonen, den ligger på 56 kroner, sådan cirka. Det eneste, der er lidt, det er, at man kører over bankoverførsel, når man bestiller derfra. Det er sådan det, man bliver måske lidt utryg ved, men nu har jeg jo selv prøvet at bestille derfra, og der var ikke nogen problemer, at de leverer, og der er slet ikke noget der. Tak fordi I så med. Og
Som altid, så må jeg gerne like, subscribe, kommentere. Jeg kan også følge mit bedste på at svare på kommentarer. Og så ses vi næste gang til nogle flere videoer. Hej!